de her to små sekunder, hvor man ikke ved, om vi er live eller vi ikke er, men det tror jeg, vi er. Det tror jeg også, vi er. Er der styr på håret, Lisette? Der er alt for meget af det. Det er bare i orden. Du har nogle... også virkelig langt og meget hår. Det er blevet alt for langt. Der er nogle andre med pels, vi skal snakke om i den her uge. Ja. Fordi det helt store tema i den her uge, det må være at lægge lige mærke til Tine og Lisettes ansigtsudtryk, når jeg siger minkpakken. Det blev dyrt. Altså, hold det må fast. Man sige. Det blev godt nok dyrt, hva'? Ja. Ja. Jamen, det var ikke bare, fordi det blev dyrt. Det blev dybt uretfærdigt. Ja. Altså, det er den der uretfærdighed, der pisser mig helt af. Ikke? Og den der forskelsbehandling, der er igennem brancherne der. Mm. Nej. Altså, du mener i forhold til alle mulige andre erhverv, som også lider under corona? Lige præcis. Det der uretfærdighed? Lige præcis. Ja. Altså, at de skal have den her specialbehandling. Og altså, alle er blevet tvangsnedlukket for fanden. Mm. Ikke? Alle er blevet tvangslukket. Der er ikke nogen, der kan holde sig åbne. Og alle har følgeerhverv. Og altså, alle har ting, som de ikke kan sælge, fordi vi går ind i nogle andre sæsoner osv. Ja. Det gælder jo alle erhverv for pokker. Ja. Så jeg synes, den her forskelsbehandling er dybt, dybt, dybt uretfærdig. Vi er live. Skide godt. Tak for det, Ray. Kan du ikke lige skrive V over på det tastatur der, Lisette? Jo. Bare lige tryk på V'et der. Fordi så kan jeg nemlig lige... Nej, det kan jeg sgu ikke. Nå, vi må lige tage kommentarerne herover på højre side her. Okay. Men det ugen, den startede med, det var jo, at Morten Bødskov... Som jo, det er jo også en stækket regering, vi har i øjeblikket, var, fordi Simon Kollerup, som er erhvervsminister, var ham, der havde forhandlet aftalen. Ja. Og han har mavesår. Ja. Og så er Nicolai Wammen... Det kan jeg godt forstå, det ville jeg også have, hvis jeg havde forhandlet sådan en aftale. Jeg kunne så forstå, at det var ikke noget, der var startet her med, med mink. Det er noget, han har haft. Vi kommer til sådan nogle flere plausible historier fra dansk politik, for der er nogen i øjeblikket. Men han er jo fungerende, han er skatteminister, men nu har Morten Bødskov her fungerende finansminister, fordi Nicolai Wammen, han jo også ikke er på arbejde i øjeblikket, for han har taget barsel. Så tillykke til Nicolai, hvis du har sikkert et barn i armene, så du kigger nok ikke med, men hvis du gør, så tillykke med et barn. Kæmpe tillykke. Eller også så, selv sagde du ikke, du havde en veninde, som brugte vores fredagslife til at putte børn. Jo, det kan det jo godt rigtigt, være, han... Ja, hendes børn, de falder dybt i søvn i den tid, vi har, og så sidder hun og hygger sig. Ja. Men hvis vi lige skal kigge lidt på den aftale her, så er det jo fordi, at det koster en formue at erstatte de her minkavler. Og størstedelen af erstatningen, det er jo, at man får de her 10 års tabt fortjeneste. Jeg ved ikke, om der er nogen andre, som er beregnet ud fra de sidste 10 års regnskaber. Ja, gennemsnit eller sådan noget. Ja, så man kan sige, her i forretningen her, der vil vi måske sige, at det her det var et erhverv, der var på vej nedad. Ja. Og vi mener jo ikke, at man skal erstatte fra en tid, som aldrig kommer igen. Og den kommer aldrig igen, fordi de store modehuse, de udfaser minkavl. Ja, lige præcis. Og det eneste, der kunne få minkavlet tilbage i Danmark, det er, at der er rigtig mange andre lande, der er ved at gøre det ulovligt. Og det er også et argument, jeg har hørt fra nogle af minkavlerne. Nu gør man det ulovligt i Polen og alle mulige andre lande, fordi at de mener, at det er dyremishandling. Ja. Og så kan vi tjene penge i Danmark, fordi så er der et mindre udbud. Men man kan sige, hvis det er... Altså, det er de der måske på den meget korte bane ret i. Ja, men noget jeg også vil sige, det er langt største af dem, der køber pels i verden, det er kineserne. Ja. Og kineserne, de er ret sensitive for, at det er vi alle sammen jo. Så jeg tror ikke, man vil købe et produkt, som der er corona i. Og vi har også set, at der er en masse på pelserierne, som er blevet... selvom minkene har været på opbevaret forsvarligt, alt muligt, så er der nogen på pelserierne, der er blevet syge. Så man må sige, at den danske dyreindustri har godt nok fået spredt corona ud i vores land. Desværre jo. Ja. Desværre, men det er jo en af risikoerne ved at have sådan nogle store dyrehold. Præcis, og det har man vidst i mange år. Ja. Skal vi starte med at snakke om dem, der ikke er med i aftalen? Fordi det er jo også lidt spektakulært, hvem der har indgået den aftale her. Og dem, der ikke er med i aftalen, det er Enhedslisten og Alternativet på venstre side. Og det er, fordi de mener, at den er for dyr. Ja. Som jeg lige har hørt på vandrørene, så Enhedslisten var ude med en pressemeddelelse at sige en tredjedel for dyr, og jeg tror, Thorsten Geil fra Alternativet sagde ikke noget specifikt, men det var noget i samme. Altså, den var lidt for den tredjedel for dyr, eller et par milliarder for dyr. Vi synes, den er 100% for dyr. Ja, vi står faktisk alene med ideen om, at man ikke skal kompensere det her. Ja. Og det er jo, fordi vi er sådan lidt uortodoxe i hvert fald, fordi dansk politik mener, at i alle andre brancher, der risikovurderer man jo. Mm. Så hvis man har en IT-virksomhed, så tegner man IT-forsikringer. Og generelt, så er det jo ikke kun i forhold til corona, men i forhold til alle de her forskellige sygdomme, der er ude i stallene. Yeah. Når der bryder fugleinfluenza ud i besætninger, hvilket der ofte gør, blandt andet er der brudt ud lige her i slutningen af 2020, så er det også skatteborgerne, der skal betale.
Jeg så lige, at i Østeuropa, der har vi haft en masse afrikansk svinepest. Det er kommet helt til Berlin. Har I set det? Nej, ja, det har jeg ikke set. Jo. Det går virkelig stærkt. Det går rigtig stærkt. Og det er også det der med... Ja. Folk sport, altså, fordi det også er mega smitsomt? Eller? Ja, det er meget smitsomt også, ja. Men det er så ikke en zoonose, det er kun grisene, der får det. Ja. Men det er meget dødeligt for grisene. Ja, så hvis det kommer ind i stallene, så er de færdige. Og det der er, det er, at hvis der bliver konstateret et eneste tilfælde af afrikansk svinepest på dansk jord i et vildsvin, så stopper hele eksporten til Asien. Og det var det, som der var på et tidspunkt, hvor de ikke ville teste for det, ikke også? Er det ikke rigtigt? Ja. Jamen, det var også corona. Nej, det er fordi, at der er nogle grise, i det sydfynske øhav, der er nogle grise, der er skyllet ind på stranden. Yes, præcis. Og dem har man så ikke testet, fordi at man siger selv, hvis de er smittet, så kan de være fra Polen og kan være gået i vandet derovre, og så være skyllet ind på stranden. Ja. Og fordi man ved, at så ville hele eksporten lukke ned, så vil man ikke teste, fordi så er det bedre ikke at vide det. En gang er jeg blevet copyright-striket, og det var faktisk på det klip fra TV2. Nå. Der skrev de til mig og sagde, det er du nødt til at fjerne, men de var søde, og vi skulle ikke betale en regning. Ja. Men det er simpelthen, det der er med det her afrikanske svinepest, det er, at det er super smitsomt, og i Kina har man haft problemer med det. Hvorfor at man for et par år siden så, at priserne på grise, de steg? Ja. Nu er der så den udfordring her, men nu er det konstateret i Tyskland, og Tyskland tager en stor del af vores smågriseeksport, så det har skabt nogle problemer i det marked. Så det er et sindssygt volatilt marked, det her dyre. Men helt tilbage til starten, så synes vi jo, at det er en risiko, man selv skal bære. Ja, ligesom man gør i alle andre erhverv. De danske skatteborgere skal da ikke agere gratis forsikringsselskab for den industri her. Og problemet er jo også, at hvis man har, altså sygdom er en risiko i de her industrier, så vil man jo i sådan et erhverv risikovurdere bankerne, når de skal låne penge til sådan et selskab her, eller når man selv skal etablere en ny besætning, så vil man ligesom risikovurdere og sige, er der nok penge at tjene her i forhold til, hvad risikoen er for, at det går galt og kommer til at koste en formue. Men hvis man fjerner den risiko, og så pålægger den skatteborgerne, så bliver det jo mere rentabelt at drive det erhverv her. Ja, det er klart. Præcis. Det er vel også derfor, at bankerne ikke har nogen, de ikke har nogen skrubler i forhold til at låne penge ud, fordi de ved jo, at der er ikke nogen sådan reel risiko ved det. De skal nok få deres penge ind på en eller anden måde. Ja. Så, og man kan, og minkpakken her er jo også i vid udstrækning en bankpakke, fordi der var en kæmpe stor gæld i lige omkring 10 milliarder i minkbranchen. Ja. Til sammenligning. Ja, så mange penge skal jo bruges til at betale gælden tilbage til bankerne, ikke? Til sammenligning, så er gælden cirka 30 gange så stor i svineindustrien. Så hvis der skulle bryde noget ud der en dag, så er vi altså udfordret. Men bare lige den sådan hurtige breakdown, så koster det cirka 10 milliarder for de her 10 års erstatning. Og så er der jo kommet en dvaleordning, og en ting som, og det skal vi også kigge på senere, det er jo ikke ulovligt at drive minkavl i Danmark endnu permanent. Nej, det er det nemlig ikke. Så vi kan faktisk ende i samme situation en gang til. Det kan vi nemlig, og det er jo også derfor, jeg har det sådan det der med, at de er blevet tvunget til at lukke helt ned. Nej, det er de jo ikke. Altså, de er blevet tvunget til at tage en pause. De er blevet tvunget til at tage en pause, ikke? Men og hvis corona fortsætter hele det her år, jamen så er det jo heller ikke anderledes end kulturlivet og restaurationsbranchen og alle de der andre, ikke? Ja. Altså, så de kan jo for pokker åbne op igen, for det er ikke ulovligt. Nej, og man kan sige, at den lille bitte ordning, som vi måske kunne have en snak om, som er det, man ville have gjort, hvis det var et hønsebro eller et andet, så havde man fået erstatning for skindene. Hvis man havde fået erstatning for skindene til markedspriser, så var en tredjedel af industrien gået konkurs, fordi priserne de er så dårlige. Yeah. Men det, man så har gjort, det er, at man har lavet den her erstatning. Og det er vi meget uenige i og meget irriteret over, men det er fredag, og vi prøver at holde humøret lidt højt. En god måde at holde humøret på, det er jo ved at lave lidt humor. Ja. Yeah. Nå, kan vi lige hurtigt, jeg er ikke helt færdig i det sorte hul her. Endelig. Ja. Endelig. Det var bare, vi talte lige om, hvilke partier, der ikke var med på venstre side af midten. Yeah. Der var også noget med, der var også nogle fra højre side af midten, som ikke har ville være med. Ikke? Ja, og det er Konservative, Nye Borgerlige og Dansk Folkeparti. Yes. Og det er primært, fordi at de gerne ville have haft en større dvaleordning. Mm. Så de ville gerne have, at man gjorde det muligt for flere at indgå i en aftale, hvor at staten afholder de faste udgifter, der er på minkfarmen, frem til, at man kan etablere igen, plus køber nye avlsdyr til minkfarmene. Ja. Og den ordning er kun på 60 millioner, og den havde man gerne set var større. Ja. Og det er jo meget interessant, synes jeg. At det er derfor, man ikke er med på højre side af midten. Ja, konservative, som synes, at de er de grønne svar over på i blå blok, og Dansk Folkeparti, som synes, de er dyrenes stemme. Ja. Jeg synes, det er meget interessant, at de to partier ikke har ville være med, fordi de gerne ville have, at minkindustrien skal fortsætte. Det giver ingen mening. Men det er jo sjovt med konservative, fordi så er vi lidt grønne, og så ser vi for eksempel sådan hende Pernille Weiss gå ud og sige, at med det med de plantebøffer der. Og nu det her med minkaftalen, ikke? Og nu med minkaftalen. Ja.
Men ja, det er som om, det hænger bare ikke rigtig sammen. Det er så dem, der ikke er med i aftalen. Mm. Og nu skal vi ikke skyde på vores søde naboer, men måske vi også lige skal have en snak om dem, der er med i aftalen. Ja. Fordi det er Socialdemokratiet, Venstre, Radikal Venstre, SF og Liberal Alliance. Yes. Og Liberal Alliance og Socialdemokratiet og Venstre, det kunne vi måske forvente, eller det kommer måske ikke bag på så mange, at de er med. Men det undrer godt nok mig, at Radikale Venstre, en lille smule, mm-hmm. men især at SF er med. Ja. Men handlede det ikke om, at de netop ville gøre, altså at hvis de ikke havde været der, så havde pakken været større? Var det ikke Carl Valentins argument? Det er det, som er argumentet. Ja, ja. Men jeg beklager, og vi har aldrig nogensinde kritiseret SF før, og det vil jeg alligevel, fordi alle de, vi har startet med at kontakte Pia Olsen Dyhr, som er de første i hele Veganerpartiets startrejse, ja. Og blev afvist ret groft. Ja. Men en udfordring. Har I læst det her tweet fra Jacob Mark? Mm. Han skriver her, at det er ikke de arbejdsløse skyld, at vi står i en økonomisk krise, og derfor forbliver dagpengeuret på pause i yderligere en måned, som følger den aftale om erstatning til minkavlerne, som de har lavet. Jamen, det er så langt. Så det lader lidt mere til, at det er en byttehandel. Ja, for en måned. For en måneds dagpenge. Ja. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Altså, hvis man så skal lave et kompromis med noget, undskyld mig, hvis man skal lave kompromis, så må man jo få noget ud af det. Det betyder ingenting for de arbejdsløse, at de får en måneds dagpenge mere. Nej. Jeg synes, det er skidt. Men SF, op og ned af ryggen på folk. SF har været ude med førstehjælpskassen i den her uge og prøvet at sætte plaster over det hele, fordi de har jo også mødt noget modvind på deres opslag og rundt omkring. Ja. Ja. Men det giver heller ikke nogen mening. Nej. Jeg er kæmpe stor fan af Carl Valentin, men han er jo i et parti, oplever jeg, hvor hans holdninger måske ikke helt bliver reflekteret til resten af partiet, og det er super ærgerligt. Ja, det er jo sådan, han skal stå på mål for det, men det er man jo nødt til, når man er en del af et stort parti. Ja, ja, jeg har ellers været meget imponeret over det hårde arbejde her i forbindelse med hele minkkrisen, men synes, det bliver lidt nok. Ikke mere om det. Vi har lavet nogle, vi har selvfølgelig også... Vi er jo imod den her erstatning, og det er vi fundamentalt, og vi er det også principielt. Vi synes slet ikke, man skal have minkavl i Danmark, så vi har lavet nogle forskellige opslag og grafikker for at illustrere. Nu kan man ikke lige se det, fordi du har virkelig været i gang også her, flotte mennesker, vi er hernede. Men det her er en lille illustration, vi lavede i løbet af ugen, som viser minkavlet. I minkavlet, der har været cirka 500 millioner i underskud de sidste 5 år hvert år. Og for 2019, hvis vi tager de tal, så er det 700.000 i gennemsnit per minkavler. Og noget, jeg synes, der var interessant ved det regnestykke her, det er, at der er ikke en eneste minkavler, der i 2019 har lavet overskud. Ikke en eneste. Og det er simpelthen fordi, at minkpriserne de er faldet, og det har de gjort støt de sidste mange år. Nu bliver det jo spændende at se over de næste 5 år, om de stiger igen, som man jo har troet på i Folketinget, at der ville være en mulighed for, at de ville kunne stige igen, og derfor skulle man lave den her kompensationsordning, som går tilbage til tallene fra 10 til 15 også. Hvis ikke den gør det, så står man godt nok med en lang næse, hva'? Men de kommer til at stå med en lang næse. Også fordi, altså, at Kina bliver jo bedre og bedre til netop selv at lave deres egne ting, ikke? Så de er fri for at importere det. Ja. Men det bliver jo spændende at se, hvad der sker med de her minkerhverv i hele verden. For nu så jeg lige, at Sverige har forbudt det også i et år. Holland har jo lukket deres helt ned. Den var vist nok sat til at skulle lukke ned i 24. Ja, det bliver den her i marts. Men har lukket den ned nu, også fordi at man har fundet ud af, at de her mink, de nu er modtagelige over for de her coronavirus. Nå, anyhow. Ja. Hvis man så kigger til højre i grafen, så er der minkpakken. Og så i ham, jeg kan også godt forstå, at de har kæmpet for det. Det er jo flot lobbyarbejde. Ham helt vildt mink, flot lobbyarbejde. Sindssygt. Ja. Der må der være mange andre erhvervsgrupper. Hvis man som restauratør kigger på Horesta eller små og mellemstore virksomheder, kigger på deres brancheforening og tænker, hvad er det, I laver, siden minkavlerne kan få sådan en god aftale her? Ja. Men det er jo også fordi, at de selv har indkasseret. Jeg så ham, Tage Pedersen, som er formand for minkavlerne. Han får 113 millioner kroner. Jamen altså, han er også, det er meget interessant, når man hører ham tale, hvor han er sådan, jamen altså, vi er godt tilfredse. Altså. Der er selvfølgelig nogle ting, der kunne være bedre, og sådan er det jo altid, men generelt set, så er vi meget tilfredse. Så, det vil jeg da godt nok også være. Mm-hmm. Altså, det kan godt være, at man som generelt... hvad hedder det, branchelobbyist, at man kunne lære noget af minkbranchen. Det kan være, man skal... Jeg tror, man kan lære virkelig, virkelig meget. Ja. Ja. Det kan godt være, man skal bede om et kaffemøde. Jeg kan se her, Marianne, hun skriver, at det ikke sikkert, at de har underskud. Det kan også være en skatteteknisk ting, men de har underskud. Helt, det er ikke sådan, at der er bogført nogle tidligere tab i indværende regnskabsår for at lave et underskud eller sådan noget. Det er et reelt underskud. Ja. Ja, og det er jo fordi, som sagt, minkpriserne har været så dårlige, som de har. Ja, og jeg vil lige, for at illustrere det, for at snakke lidt mere omkring tilstanden i minkbranchen, så lavede jeg sådan en, hvor jeg lige samlede overskrifterne her fra 2019, hvor man lige kan se, at i 2019,
der blødte minkbranchen virkelig. Ja, wow. Og en tredjedel af... Var det fint, Henrik? Du har virkelig været... En tredjedel af... Så god. Mange tak, mange tak. Jeg har også været frustreret, og så er det meget god idé at arbejde, så videre det. Lige om lidt, så kommer vi til nogle lidt mindre seriøse opslag, som vi også har lavet, men med humor kan man klare meget. Men her der er det jo meget godt illustreret, hvilken situation minkbranchen var i. Og en tredjedel var gået konkurs, og som der står nede i højre hjørne, kan man ikke se bag billedet. Men så blev der tabt 50 kroner per skind, der blev solgt. Så det vil sige, at der var et negativt dækningsbidrag. Så det koster ca. 300 kroner at producere et minkskind, og de blev solgt til 240-50 kroner. Au! Så har vi spredt nogle piktogrammer ud, og vi skal sige tak til alle jer, der har hjulpet os med det. For ligesom at kommunikere ud, hvad vores holdning er til det. Ja, de er simpelthen også blevet så flotte, dem der, synes jeg. Tusind tak. Det er mig og så Michaela Klein, som er jo der bag Monty, den der kæmpe store katteprofil, der har stået for dem. Og Molly. Er I klar til et par memes? Ja. Ja. Skal jeg lige fjerne den her? Kan vi lige rykke også, Jeg rykker lige også. Den er så god, den der. Med humor kan man jo klare mange triste ting. Så derfor så har vi også lavet nogle memes i løbet af ugen. Og... Det her, tror jeg, var den, der var mest succesfuld. Den blev godt nok delt meget. Hun er det, man siger. Fantastisk, hun er. Og I skal vide, at I altid må stjæle vores billeder og alting. Det gør, bare give den gas. Det må I, det må ingen I gerne. Ingen copyright. Ikke copyright. Nej. Den næste her. Man kan sige, at den her den er sådan lidt populistisk og let købt, fordi det er ikke helt samme situation. Men jeg synes alligevel, det illustrerer meget godt, hvad prioriteringerne er. Altså, det er jo samme situation, at vi alle sammen, alle mulige forskellige erhverv, står i en krise, fordi vi alle sammen er i en krise. Det skal så siges, at sundhedspersonalet jo faktisk har fået en lønstigning på 3.000 kroner i coronaperioden her, mens corona står på, så det er jo det, der er meget fint. Så lavede vi lige sådan en her, bare for sjov. Vi ændrede lige Tines telefonnummer eller navn på MobilePay til Dansk Minkavl, og så lavede sådan en for sjov, for lige at vise, at vi jo alle sammen skal overføre nogle penge til Dansk Minkavl. Det var meget sjovt, jeg skulle overføre nogle penge til min kollega. Og så siger hun, dansk minkavl? Og så, nå, nej, sorry, det var lige Henrik, der skulle lave noget sjovt i går. Og det er bare en joke. Så tog vi lige et eksempel, som du også har snakket om her, Lisselle, som jo er, at det sker jo jævnligt, at lovgivningen lukker nogle forretninger. Ja. Og det er selvfølgelig ikke helt det samme en til en, men for eksempel her, så er elløbehjul, de er blevet ulovlige at parkere på offentlige steder i København, og så skal man køre med hjelm fra 2022. Ja. Og det gør jo, at for eksempel Lime og Voi, de jo de facto bliver lukket. Altså det vil ikke kunne lade sig gøre for dem at operere i København mere. Nej. Køber staten så alle elløbehjul? Det tror jeg ikke, nej. Hvorfor gør de ikke det? Det er jo en de facto ekspropriering. Ja, men altså, der måtte man jo have risikovurderet, ikke? Ja. Der vil jeg så lige sende en Lime og Voi. Hvis I nu starter en lobbyorganisation, og så kommer rigtig godt i gang, så kan det være, at I også kan få 113 millioner til jeres direktør. Ja. Yes. En anden historie, vi lige skal vende i ugens løb, som også var ret spektakulær, som du også har snakket meget om, Lisselle. Det er den her. Ja. Og det er jo ham her, Lars E. Vil du snakke lidt om den, Lisselle, eller? Nu tager du mig lige. Men ja, altså det er jo ham her, der har arbejdet med zoonoser og virus og dyr altså i rigtig, rigtig lang tid, mange, mange år. Og han er jo fuldstændig overbevist om, at vi kommer til at se en lignende pandemi, hvis ikke værre, fra vores griseproduktion. Ja. Og det kunne meget vel være næste år, og det kan være om 5 år. Faktum er, at det skal nok komme. Det er han overbevist om. Ja. Og Dansk Dyrlægeforening, de advarer altså, og skriver ud på deres sociale medieplatform i øjeblikket om, at der er de her influenza-viruser i alle svinestalde. Det er der nemlig. På samme måde, som der også er MRSA i alle. Det har der så været lidt længere tid. Ja. Men og MRSA, der er der trods alt noget antibiotika, der kan have en indvirkning. Men med de her virus her, der er der altså noget andet. De muterer, og der sker alle de her ting. Så man kan jo ikke på forhånd lave en... en vaccine eller et eller andet til det. Og det er noget af det, han advarer imod også, det her med, at der er rigtig mange mutationer. Ja. Fordi at staldsystemerne ikke er indrettet sådan. Altså når en bliver smittet, så bliver alle smittet, fordi de står så tæt derinde. Og præcis, så muterer de her virus. Så danskerne bliver forhåbentlig lidt mere optaget af virus nu her. Det og lidt mere optaget af, hvad der sker ude i de her dyrehold, og hvorfor det kan være rugekasser. Og noget i forhold til det, jeg synes var rigtig, rigtig fint. Jeg ved ikke, om I har set DVF's opslag. Men jeg så det godt. Ja, præcis. Og på pressemødet. Ja, på pressemødet i går, der blev det sagt direkte, at de kommer altså fra de her dyr her. Ja. Ja. Og der er altså på grund af de forhold, de lever i, ikke? Jette, hun skriver lige, husk gerne lige at snakke om kanin- og chinchilla-farmene i Danmark. Mm. Der er ikke særlig meget kaninavl i Danmark. Det er vist meget, meget, meget lidt. Men jeg tror, der er 300-400.000 chinchillaer i Danmark. Nej, det er ikke mere end 16.000, så vidt jeg... Jeg tror, der er 300 eller 400.000 chinchillaer.
Så ja, okay, jeg husker det som et meget mindre tal. Nej, den er sgu god nok. Nå. Og de fleste af chinchillaer, de bliver faktisk brugt, eller det produkt, jeg ser det i, ja, det er typisk, hvis man har en grå hue, mm-hmm, så er der sådan en lille pong op de på toppen, der, ja, og de færreste ved det, men det er faktisk en chinchilla. Ja. Ja. Så vi har det her søde lille musedyr, ja, ja, med en lang hale. Der er, ja, også en enkelt illerfarm. Ja, faktisk. Ja, som den ligger ude ved siden af dig. Den, ja, ligger lige ude nærmere dig, ja. Den ligger i Dragør, Danmarks eneste illerfarm. Der sker mange. Vi kan også lige sige, nu har vi været igennem ugen fra mandag, men søndag, der holdt Venstre jo landsmøde, hvor Inger Støjberg, hun sådan helt officielt trådte af, og de fik en ny næstformand, og kampen fortsat mellem Jakob og Inger. Og den har jo fortsat som sådan egentlig hele ugen. Jakob har været ude i starten af ugen og sige, vil du ikke nok snart fortælle, om du bliver eller du går? Mm. Og apropos bliver eller går, Tine. Ja, så er Ida Auken er gået. Det er lige i dag. Breaking her på Veganerpartiet. Slut med Radikale Venstre, og hun har meldt sig ind i Socialdemokratiet. Og jeg synes, det er meget interessant, at jeg læste lige hendes Facebook-opslag, hvor hun annoncerer det. Og hun siger, at hun har været rigtig glad for at arbejde med klima og miljø og sådan noget hos de Radikale Venstre. Og jeg tænker bare... Hvad får hun ud af det i Socialdemokratiet? Ja, altså jeg tror bare... Jeg tror virkelig, det er synd, for jeg tror, der er en grøn profil nu, som kommer til at drukne. Altså, jeg tror ikke, hun får ikke et ben til jorden derovre. Og Ida Auken er jo Radikal Venstres helt store stemmesluger. Fik faktisk flere personlige stemmer, end Morten Østergaard gjorde ved det sidste valg. Ja. Så var den, der fik flere stemmer i Radikal Venstre. Ja, det kan jeg faktisk forestille mig. Så hvis jeg prøver at spille Akker Io, så er det Socialdemokratiet bare... Hvad er det for noget? Det er det spil der, hvor man skal sådan spise hinanden for at blive en større og større boble. Og Socialdemokratiet brager bare derudad. Okay. Og spiser nu her. Jamen det er dansk politiks svar på. Men det bliver jo interessant at se, om de får lidt tæsk på grund af den her minkpakke, ikke? Ja. Det bliver det altså. Men det kan da være, at de så kan bruge Ida Aukens grønne rygte til et eller andet. Jeg ved ikke. Jeg tror i hvert fald, det er rigtig, rigtig ærgerligt for den grønne omstilling, det at hun jeg er også kommet derover. Men hun har jo tidligere arbejdet sammen med dem, for hun var miljøminister i Helle Thornings regering tilbage fra 11 til 14, tror jeg, eller sådan noget der. Men hun har jo startet i SF. SF, ja, og men SF. Er hun blevet valgt for SF? Ja. Er hun det? Hun har siddet i Folketinget, både for SF, Radikale og nu Socialdemokratiet. Og nu Socialdemokratiet, hold op, det er alligevel... Men der var jo også en anden en på billedet, som også er gået fra Radikale Venstre. Det er Jens Rode. Der er virkelig gang i dansk politik i øjeblikket. Det må man godt nok sige. Ja. Og jeg kender Jens Rode ret godt, fordi jeg i en lang periode har fulgt med i det Radio 24-7-program, der hedder Europa i Flammer, så han var vært på, så jeg synes, han er en super interessant person. Han blev jo også meget kendt for et par år siden, fordi at han i underbukser var løbet og havde stoppet en indbrudstyv. Havde I set det indslag? Nej, han har stoppet en indbrudstyv ude på vejen i sin underbukser. Nej, hvor sjovt. Men han er så løsgænger nu, så vi ved ikke, hvor han skal hen. Og de er jo begge to profiler, der har hoppet lidt rundt, shoppet partier lidt. Ja. Jeg troede, at gammel venstremand og sad i EU-parlamentet for Venstre. Og det var faktisk i forbindelse, så vidt jeg husker, med Venstres integrationspolitik, at han simpelthen kunne ikke være med der mere. Og der er jo en anden, også afhopper fra Venstre, som ikke er enig i Venstres integrationspolitik, og som ikke vil lave politik ude på yderfløjene. Og det er jo Lars Løkke Rasmussen. Ja. Så det bliver spændende at se om... Tror I, Jens Rode har været inde og skrive sig op til det politiske netværk på LarsLykke.dk? Det kunne jeg godt forestille mig. Jeg tror i hvert fald, han overvejer det. Ja. Jeg tror måske, når man er så kendt en figur, så overvejer man det nok mere. Og når man så virkelig har overvejet, om det er noget, man synes, man skal, så gør man det. Ja, man snuser der til det. Men man går da lige ind og er med for at snuse til, hvad det er for noget. Men det startede jo allerede, nu ved jeg ikke, om det startede tidligere. Ida Auken har jo været sygemeldt i en periode med stress, og hun har ikke været i Folketinget noget tid. Men hun var jo lige offentlig omkring Morten Østergaard-sagen. Hvor både Jens Rode og Ida Auken jo beskyldt Sofie Carsten Nielsen for at have vidst de her ting. Så der har jo allerede været lidt intriger der. Ja. Så spændende i dansk politik. Der er godt nok mange løsgængere. Jeg ved, om der er historisk mange løsgængere. Var der ikke... Jeg så, du sad og så det der Explainer-program fra DR den anden dag, hvor de talte om løsgængere. Jeg tror, sagde de ikke... Nej, jeg kan ikke huske det. Men der er i hvert fald mange løsgængere. Ja, der er... de frie grønne, de er vel løsgængere, selvom de er en del af et parti. Er de ikke det, fordi det ikke er opstillingsberettiget? Ja, så jeg tror, de... Uden at være valgteknisk og sådan noget, så tror jeg, at de betegnes som sådan. Noget andet, Explainer, det er et virkelig godt program. Ja, virkelig godt. Det er super godt. Det er bare sådan nogle 5-minutters videoer fra DR. Hvor man bare lige bliver oplyst om et eller andet, man ikke rigtig ved noget om, så går de lige helt grundigt til sådan og sådan og sådan og sådan, og så er man bare blevet klogere. Ja, jeg synes, de vil gå. Det er virkelig kogt ned, og så kan man jo, hvis man synes, et emne er rigtig spændende, så kan man selv undersøge det videre. Præcis. Bagefter. Ja. En anden ting, der er i øjeblikket i gang, det er, at Alternativet er i gang med deres formandsvalg. Ja. Og vi kender Franciska Rosenkilde, fordi hun er for det første veganer,
Og så er hun er det kulturborgmester, eller hvad er det, hun er i København? Ja, det mener hun. Ja, det tror jeg. Ja. Og det blev meget spændende at følge med i. De blev interviewet af David Trads inde på Alternativets Facebook-side. Og det var meget interessant. Det var ikke helt så cringe som deres landsmøde, så længe man kunne ind og tjekke ud, hvis man er interesseret i at stemme derfor. Jeg ved, der er mange, der ser med her, som også har været medlem af, af Alternativet. Så følg med i det. Følg med i, hvad der foregår derovre. Vi håber selvfølgelig, det bliver Francesca, fordi hun er veganer. Ja. Så det vil da være fremragende. Ja. En anden ting, vi lige skal forbi. Og det er måske også meget af det, som gør, at dansk politik det står og vakler den ene og den anden vej i øjeblikket. Det er de her meningsmålinger. Mm. Ja. Fordi der sker godt nok noget. Venstre har siden valget tabt mere end 10% af deres stemmer i meningsmålingerne. Det er helt vanvittigt. Samtidig så går Socialdemokratiet 7,5%. Socialdemokratiet, som jo i øvrigt fik et godt valg, altså et rigtig godt valg, er gået 7,5% frem. Skal vi lige kigge på Radikale Venstre? Indhenter lidt igen, men jeg tror i den næste måling, der tror jeg, det kommer til at styre et dyk. Ja. Der tror jeg, vi er under 5%. Det er virkelig interessant. Prøv lige at se midt i skærmen. Jamen, der står et nyt parti, der hedder Liste G. I øvrigt nu i alfabetisk rækkefølge. Ja. Og var det ikke fordi, at hende jeg ved ikke, hvorfor i midten, de havde sat os i bunden. Hun skrev og rokkede sig. Jeg ved ikke, hvorfor de havde sat os i bunden. Nej, jeg var sådan, hey, hvorfor er vi der? Ja. Jeg tror bare, at alle gik vel bare. Jeg gik i hvert fald bare ud fra det, fordi vi ikke var valgt ind. Ja, og det var det slet ikke. Nej. Det var en fejl. Men 1,3, og de svinger jo dem her, så vi skal ikke få armen alt for et op over hovedet. Vi kan lige starte musikken igen og give den en lille klapsalve lidt. Men de svinger jo. Så vi har også haft nogen, der har sagt 0,7, og vi har haft nogle forskellige. Ja, men det er meget dejligt at ride lidt på, at det ser godt ud i meningsmålingerne. Ja, altså, ja. Det i hvert fald, det ser lovende ud, det kan lade sig gøre, og der er jo så vidt, nu må vi se, nu er der lige en undersøgelseskommission, eller hvad hedder den? Nej, det er ikke en kommission, men en uafhængig undersøgelse, der er kommet tilbage og sagt, at... Skal de prøve at se, om jeg kan finde den, mens I snakker videre? Ja. Så jeg kan være lidt mere præcise. Nej, men jeg synes, det er jeg så lige Uffes kommentar derude, han taler om Jens Rode. Han skrev, Jens Rode prøvede her det at vippe Lars Løkke Rasmussen som venstreformand, og derfor skiftede han til De Radikale. Så hvis det var sådan, det foregik, det kan jeg ikke lige huske, men så mundt over, at de så slår sig sammen. Ja. Nå, men det er det her med, at der er en rapport nu, der fastslår, at der ikke var belæg for at sige, at myndighederne anbefalede den her nedlukning af Danmark. Ja. Så der er nogen, der siger. Og der var også noget, hvor der stod, at Søren Brostrøm han havde prøvet at slippe for at være med på pressemøderne, fordi han ikke ville stå og forsvare den politik der, fordi han var uenig i det. Ja, der har været nogle mærkelige mails, ikke? Ja. Men jeg vil slet ikke kaste os ud i coronadebatten i øjeblikket, fordi den er så forvirrende, og en ting er sikkert, at vi har ikke alle informationerne. Nej. Så jeg tror simpelthen, det er en af dem, hvor jeg bare vil læne mig tilbage i sædet og så sige, der er måske, hvad der sker. Ja. Fordi mine frustrationer, de kommer ikke til at gøre fra eller til. Det er ikke noget, vi kommer til at stemme om, mens vi er der. Forhåbentlig så er corona væk efter næste folketingsvalg. Ja, tak. Det håber jeg også. Så vi må bare håbe, at det går hurtigt. Ja. Skal vi slutte på en vittighed? Det kan vi da gøre. Ja, okay. Kan vi lige sige Uffe Ilvedsen der? Ja, lad os endelig tage nogle spørgsmål også for Søren. Nej, det er ikke et spørgsmål. Han siger bare, at stemmesedlens G-punkt, ikke? Liste G. Nu har du kunst til. Men han har ret. Så skriver Ray Castro og spørger, hvorfor sidder lige selv i en kasse? Fordi hun lugter så... Nej, det er coronabeskyttelse. Ja. Det er bare, når vi sidder sådan her tæt op og ned af hinanden. Ja. Og vi er jo egentlig på den samme arbejdsplads, men det er også bare for at sende et godt signal. Det er også her, hvor vi lige spritter af lidt en gang. Ja, og hen ved bordene, der sidder vi med meget god afstand og sådan noget. Det kan vi ikke rigtig her, så for at undgå, at vi kommer til at spytte på hinanden, så er det meget godt. Man skal alle de forholdsregler, man kan tage, skal man tage. Ja. Så skriver Tina Miller her. Hej Veganerpartiet, tak for jeres fantastiske arbejde. Selv tak, Tina. Sætter virkelig pris på de søde ord. Hvordan forholder I jer til fagforeninger? Nu kommer der en masse her. Nu forsvandt den. Hvordan forholder I jer til fagforeninger? For mig er det godt med gode, er det vigtigt med gode, solide fagforeninger. Det betyder, at jeg ikke kan lide de gule. Det er jeg enig med dig i. Ja, altså fagforeninger er super vigtige. Vi kan jo se i Amerika, hvor svært det kan være for nogle medarbejdere at samle sig i foreninger. Ja. Når de her store virksomheder, blandt andet Google og Amazon, bliver for store, så bliver det svært at organisere sig. Ja. Og organiserede arbejdere, det er det eneste, der giver bedre arbejdsvilkår og giver betalt barsel og betalt ferie og alle de her forskellige ting, som vi nyder godt af i Danmark. Ja. Og det er jo en af de ting, som fagbevægelsen er jo, virkelig det, der har været med til at bygge den danske model og det vores velfærdssystem. Det vi er så stolte af, jo, ikke? Og det er jo virkelig bare det der med at have nogen til at hjælpe med ens rettigheder. Fordi ofte er det rigtig svært selv at overskue og sætte sig ind i, fordi man har sin dagligdag, og der er fagforeninger specialiseret
og er der for en, hvis der er noget, der går galt, ikke? Ja, og det er også bare, altså man kæmper bedre i flok. Altså, ja. Jo flere stemmer du har, jo flere er der, som vil høre på dig. Ja. Og derfor er det vigtigt at samle sig i fagforeninger. Lønne skal alle grisene kunne organisere sig. Ligesom ja. Kan I huske Hugo samlede flok grisegalop? Kan nej, I huske den reference? Nej, men... Frie grise, grønt og bedst. Det er den der... Djungledyret Hugo og Ebernæs, ikke? Det er nummer 2 film, ikke? Ja, jo, det er det. Ja. Ja. Ah. Og så hvis der er nogen, der kender George Orwells kammerat Napoleon, den er... Det handler om den. Jeg tror egentlig, den er skrevet som sådan en socialistisk reference, fordi det er grisen Napoleon, som fordi det er det klogeste dyr på den her farm, som så de smider bunden ud og så overtager de farmen de her dyr, og så indretter de sig alt efter hvor intelligente de er, og grisene er så de klogeste, og Napoleon er den klogeste. Så han styrer ligesom det hele med hård hånd, og det er meget interessant. Jeg har læst den for mange år siden, hvor jeg læste den lidt mere, måske med nogle lidt mere venstreorienterede briller, og så har jeg genlæst den som veganer, og det er meget sjovt. Ja, ej, hvor godt. Ja, det har været meget interessant. Det er en spændende bog. Jeg vil lige tage her, at Shanna, hun skriver, jeg kan ikke genkende, at sundhedspersonalet får 3.000 mere i løn under pandemien. Vi ved heller ikke, om det er i hele landet, men herover, fordi at vi selv stiller op til region hovedstaden, så beskæftiger vi os med den region. Og herover i hvert fald, både i region Sjælland og region hovedstaden, der er der 3.000 kroner mere om måneden til coronaberedskabet. Det skal jeg faktisk ikke kunne sige, om det er sådan i de andre regioner. Nej, det burde det være. Det burde. Hvis der er 19 millioner til minkavlerne, så er der også 3.000 om måneden mere til sundhedspersonale. Ja, der er også virkelig pres på i Region Hovedstaden. Altså det er her, hvor der er flest indlæggelser, flest syge, og ja, de løber. Det er fordi, de ikke er nogen coronavæg. Ja. Nej, men de løber stærkt, ja. Sundhedspersonalet. Ja. Som altid, men formentlig endnu stærkere nu. Ikke? Ja. Apropos corona, så vil I høre en vittighed? Do it. Ja. Okay, det her er sådan en banke-banke-på-vittighed. Okay. Så nu siger jeg det, I skal sige. Ja. Okay? Okay? Tre veganere gik ind på en bar. Okay, 3 veganere gik ind på en bar. Kan I så komme ud? Der er coronarestriktioner. Det var bare det. Det var rigtig gode. Ja. Oh my god. Ja. Ja. Og så dårlig humor her. Rigtig dårlig humor. Men har I en, der er bedre? Nej. Jeg kan aldrig huske en joke. Du sagde hvor mange kødspisere skal der til at skifte en lyspære? De skifter den ikke, de vil hellere blive mørket. Nå, ja. Hvis I har nogle gode vittigheder, så smid den lige i kommentarfeltet dernede af. Ja, jeg gør det. Ellers så har I haft... Tine, lad mig lige høre en gang, hvordan arbejder I egentlig med corona, når du er i det her nødberedskab, der hjælper de hjemløse? Kan det stadig fungere, og kan I stadig... Der er jo faktisk næsten ikke corona blandt hjemløse overhovedet. Nej, altså... Lidt. Der har været nogle udbrud, og det er jo rigtig problematisk, at man er hjemløs, fordi så har du ikke noget sted at isolere dig. I Københavns Kommune er det sådan, at kommunen har nogle specielle boliger, som er sat til side til hjemløse. Så hvis man får corona, så er der et sted, man kan isolere sig. Okay. Det er lige før, det er godt for dem at få corona. Det er tageligt sagt, det er jo lige både før. Både ja og nej, altså fordi... Vi har haft en enkelt, som skulle isoleres, fordi han havde været tæt på en smittet. Ja. Og han har så meget skepsis til systemet, han var faktisk rigtig, rigtig, rigtig bange for, og han blev taget til fange og ikke kunne få lov til at komme ud igen. Og, så det er noget rigtig rod, så vi skal virkelig... virkelig passe på vores hjemløse medborgere i de her måneder. Ja. Men vi er... Fordi vi er sådan nødberedskab, så er vi undtaget de her regler for forsamlingsforbud. Så det betyder, at vi skal selvfølgelig holde rigtig god afstand, ja. Men vi må gerne være mere end 5 mennesker. Det ligner en hel podeklinik, I har dernede omkring buffeten, ja. Med de der hegn og med... Ja, vi har nemlig sat... Vi har sat sådan nogle afspærringer af, så man ikke står så tæt på madbuffeten. Og når jeg siger buffet, så er det servering. Så det vil sige, at vi har en, som står ved serveringen, og som er den eneste, der må røre ved de ting. Så hvis det ikke er mig, for eksempel, der står, hvis jeg så også skal have mad, så må jeg ikke gå hen og tage selv. Det er en, der skal servere det for mig. Ja. Vi må ikke røre ved de samme ting. Vi spritter af hele tiden. Der er sprit over det hele. Der er alle vores stole og bord arrangeret sådan, så der hele tiden er 2 meters mellemrum imellem hinanden, så vi passer rigtig godt på, og det
har heldigvis vi så Gibraltar, fordi der er ikke, vi har nu ikke haft nogen, nogen smittede dernede. Nej, det er godt. Det er godt. Godt arbejde. Ja, tak. Ja. Men ja, altså, med tallene, altså, som det ser ud, altså, så er det måske et spørgsmål om tid, men vi bliver i hvert fald ved med at passe på, og virkelig passe på, på vores bruger. Også fordi, hvis man som hjemløs, altså, man går typisk rundt enten alene, eller også har du måske en lille gruppe, hvor I er i samme smittecirkel. Så den smitte, de bliver udsat for, det er mest fra hvis de for eksempel står og sælger hus forbi, så møder de nogle mennesker der, eller det er også på værestederne. Så vi skal bare være mega forsigtige, fordi det er typisk os, der risikerer at tage smitten med til dem. Ja. Ja. Katrine, hun kommer altså med en meget sjov, eller meget interessant kommentar her. Nu skal jeg lige prøve at se den, for der er lige kommet et par stykker siden. Men så i den, hvor hun skriver noget i retning af, hvorfor kan jeg ikke finde den her. Hvor er det grotesk, ikke? Sundhedspersonalet bekæmper corona, minkbranchen har øget corona, og hvem får flest penge? Det er simpelthen noget, som jeg også er nødt til at snakke en lille bit smule ned i, fordi der er jo i årtier, og senest i 2008, sådan en gigantisk rapport, som advarer virkelig imod den her slags dyrehold. Altså det er ikke sådan så, at dyrehold er fuldstændig lige med pandemier, hvis for eksempel man har dyr gående ude i det fri eller sådan noget. Men de her dyrehold, hvor man presser dyr sammen i små bure på rækker, hvor der er flere 10.000 dyr i en besætning, det spreder sådan nogle pandemier, og det ved man godt. Og der har vi så tidligere snakket om, okay, skal man så tegne en forsikring, sådan rent økonomisk? Men der er jo også sådan det samfundsmæssige, det almennyttige samfundsmæssige perspektiv, som er, at det er lidt mærkværdigt, at dem, som har bidraget mest til den negative udvikling i corona her i Danmark, at dem, som ender med at inkassere den. Altså sådan principielt, synes jeg, at der er en udfordring i det. Hvis man er restauratør derude, eller man er et eller andet, og man har gjort, hvad man kunne, lukket sin forretning og holdt butikkerne lukket osv., nu bliver restriktionerne jo så forlænget i en måned, så vi lige, og man må dreje nøglen om, så må man godt nok sidde derude med en lang næse. Ja, jeg tror, der er rigtig meget vrede derude. Ja. Og tænk, hold da fast. Og det eneste gode råd, vi har herfra, det er jo egentlig bare lobbyorganisationer. Ja. Altså, det er jo det, det er det, der gør, at man får de her kæmpe store aftaler, ikke? Man får adgang til fjernsynet og medierne, og det, hvis man har de her store, gode lobbyorganisationer. Ja. Jeg synes, det er virkelig en interessant diskussion, fordi lobbyisme er jo på sin vis også en god ting. Altså, det er jo ligesom, som Tine hun spurgte om før med fagforeninger, ikke? Altså, lobbyisme er jo egentlig en masse mennesker, der går sammen for at tale deres sag. Præcis. Og det taler du selvfølgelig altid med politikerne om, fordi det er dem, som kan skabe strukturelle forandringer. Ja, lige præcis. Ja. Og du er nødt til at gøre dem opmærksom på det, så derfor så går du sammen i en forening, som laver lobbyarbejde. Dyrenes Anima, Greenpeace, alle dem her, det er også lobby. Der er også lobbyister til netop at tale de her sager. Ikke? Præcis, men det er interessant, når de bliver så store. Ja, når det bliver så udtalt, som det er her. Fordi nu i den her Mink-sag, hvis man kan sige, hvem har haft berøring med den? Fra Venstre kan man sige, at formanden for Landbrug og Fødevarer gik af i november, mens han var en del af det til at starte med. Han er gammel venstremand. Og Venstres medlem af Europaparlamentet, Søren Gade, han har været direktør for den lobby, som repræsenterer minkbranchen. Fra Socialdemokratiet, der har vi Karen Hækkerup, som var fødevare-, miljø- og fiskeriminister. Hun har også været direktør af den lobbyorganisation, der repræsenterer minkbranchen. Og ham, som var Mogens Jensens særlige rådgiver, ham Søren Andersen, han kom direkte fra pressechefstillingen i den samme organisation, som repræsenterer minkbranchen, altså Landbrug og Fødevarer, som også har repræsenteret dem i den sag her. Ja. Så det begynder bare at lugte en lille smule. Ja. Noget andet, der lugter. Jeg ved næsten ikke, om jeg tør at vise den, fordi det her, det er simpelthen, det her, det er simpelthen bare rygter. Så det her, det er bare et fredagsrygte, og I skal ikke tage det for mere end et fredagsrygte. Det er ikke valideret eller noget, men der er et billede, der cirkulerer rundt i nogle grupper i øjeblikket. Nå, hvad er det? Det er det her. Nå, ja! Ja, det er bare et rygte. Det er bare et rygte. Vi ved ikke, om men det. Rygtet siger, at rygtet er sandt. Okay. Men simpelthen, at det er jo tit der, at man starter med at finde ud af, om noget har noget på sig. Det er jo, når der er nogen, der stille og roligt lægger noget, og så er der nogen, der begynder at grave. Kunne vi ikke lige sige, at Brian Weikart, hvis du sidder derude og kigger med. Og det ved vi, du gør. så begynd lige at grave i det her. Ja. Lad os lige se, kan det være rigtigt? Kan der være nogen som helst sandhed i det her? I ved, at der er nogen, der har gemt sine dyr rundt omkring, for det har været lidt rundt i medierne. Ja, til at starte med nogen, der har prøvet at gemme deres avlsdyr, og nogen har taget dem med til Polen osv. Ja. Men tror I virkelig, det er plausibelt, at man, fordi man har set en erstatning ude i horisonten, har
overlagt inficeret sin besætning. Altså, jeg simpelthen siger, vi lader tvivlen komme dem til gode. Ja, selvfølgelig. Man er uskyldig til modsatte. Ja. Det er bare fredagshyggesnak. Ja, ja. Vi skal ikke beskylde nogen for noget og komme med alle mulige indicier og sådan noget. Men jeg vil dog sige, hvis man at med det, jeg har de sidste par år har lært, i forhold til landbruget og måske. Hele mørklægning og alt det, der skete omkring MRSA-sagen og sådan noget, der er bare så mange... Ja, og der, man finder ulovlige pesticider hvert år rundt omkring os, ikke? Altså, hvis man har smuglet ind og sådan hvis man har et gigantisk underskud i sin forretning nu for femte år i træk, præcis, så er man jo altså presset til at gøre nogle ting, man ellers ikke ville gøre. Ja, jamen, fordi hvis du står og kigger ned i et kæmpestort sort hul af gæld... Man bliver desperat. Ja, altså, de skal jo også, det er jo familier, som skal forsørge deres børn, og altså... Jeg kan godt forstå, at man bliver lidt desperat, og man måske er bange for, hvad der skal ske i fremtiden. Ikke? Ja. Vi kan lige slutte på en lille historie, der sådan lidt er til landbrugets fordel, minkavlernes fordel, så nu vil vi lige have sat dem her. Men så I ham, der var ude i Ekstrabladet, ham minkavleren, og sige, at jeg kan lige prøve at se, om jeg kan finde den. Minkavler. Ja. Var det den der live? Eller, Jamen, ham den tidligere minkavler, som faktisk skammer sig lidt over den her kæmpe erstatning, som hans tidligere branche har fået. Okay. Det, der så er til deres fordel, tror jeg, at det er, fordi han har ondt et vist sted over, at han er jo en af dem, fordi man har haft det her presset erhverv, som i, så vidt jeg kan huske, marts 2020, der klapper banken kassen i, og så går han konkurs. Mm. Det vil sige, han mister alt. Hvis nu banken havde forlænget hans kassekredit i 6 måneder, så var han blevet millionær. Ja, for så var han også blevet en del af så var han også blevet en del af minkpakken. Så man kan sige, og det er også, han ikke blevet? Og, nej, det er han ikke blevet. Nej, fordi det er gået konkurs, ikke? Ja, okay. Så der har man ligesom... der har man, altså der er kommet et konkursbo, og så har kurator skulle dele aktiver ud og så videre, så det er foregået på en anden måde. Men det er også lidt det, der gør, at det virker så urimeligt, ikke? At det er lidt af tilfældighederne i sådan en situation her, der gør, at man kan blive... Hvis man lige har kunne holde sig oven vandet et stykke tid endnu, ikke? Så har man kunne blive en del af den pakke her. Ja. Anyhow, vi skal til at sige god fredag til alle menneskerne derude. Mm. Er der nogen spørgsmål tilbage, vi skal igennem? Nej. Det siger du kun, fordi du ikke er ude at cykle i det kolde vejr. Det er godt nok koldt udenfor i de dage her, hva'? Jeg skal cykle helt til Dragør. Sådan en tør, kold luft. Det bliver spændende. Kan I så komme ud? Hvad nu det? Så skriver Dennis Otte her. Jeg genvinder... Hej Dennis, vi savner dig. Ja. Jeg genvinder sgu troen på menneskeheden, hver gang jeg hører Tine snakke om hjemløs. Men hvis jeg må have lidt komplimenter ud over dig, unge frøken, så vil jeg også sige, at det er godt nok et flot arbejde og et flot initiativ, I har fået banket op der, at I giver morgenmad til hjemløs på hele Nørrebro hver morgen. Ja. Det er virkelig godt gået. Jeg føler mig meget privilegeret. Jeg har fået verdens bedste arbejde, så det er så jo bare... Men du har du taget tilløb som 10 år som frivillig, eller hvor lang tid har du arbejdet gratis for? Ja, 9 år, tror jeg. Ja. Ja. Sådan. Ja. Ja, vi skal udbo. Du har fuldstændig ret. Vi tager lige det sidste. Katrine her smider også noget ros til dig, Tine. Nå, hvor er I søde. Ja. Tusind tak alle sammen. Det er så stort et arbejde, Tine. Ja, tak, hvor er I søde. Okay, hvis man vil vide lidt mere om SF's rolle i det her, så kan man se P1 Orientering, eller man kan se P1 Slotsholden, eller høre det. Yeah. Og så, og så kan man få et lidt mere indblik i det, hvor Carl han svarer. Det kan jeg han høre svarer, på vej hjem på cykel. Hvor Carl han svarer lidt for, hvorfor at man har gjort, som man har gjort. Skide godt, Carl. Ja, skide godt. Han har også skrevet et langt opslag på sin Facebook-side. Ja. Jeg må dog sige, at jeg er ligesom Uffe uenig i, at det var en god idé. Men det er da fint nok at høre begrundelsen for, hvorfor man har truffet det med. Og så tror jeg også, det helt, altså vi har ikke været inde og arbejde med politiske aftaler så tæt på, og, altså det der med at være med og ikke være med, og hvordan det egentlig foregår derinde. Og, vi kender ikke rigtigt til hele den der beslutningsproces. Så jeg tror også, det kan være svært at sætte sig ind i, hvordan det må være. Men, selvfølgelig. Ja. Men jeg synes dog alligevel, hvis det, man tror, har det byttet den aftale for en måneds forlængelse af dagpengene. Nej, det er slet ikke. Men det, der også undrer mig... Ingen proportioner i det der. Men det, der også undrer mig, og det, som adskiller os fra dem, det er, at det, der adskiller dem, der gerne vil have minkpakken, fra dem, der ikke vil have minkpakken, det er en tredjedel. Mm. Det er en tredjedel af beløbet, så det er ikke sådan, at man er imod, at man skal erstatte for milliarder og milliarder af kroner til de her underskudsforretninger. Det burde man men bare, at man synes, at erstatningen er måske en tredjedel for stor. Ja. Og og vi er bare fundamentalt imod det. Vi er fundamentalt imod, at man forgylder dyremishandling, fordi vi synes, det er forkert. Og miljødestruktion og de her, og man skal ikke...
lave et incitament til, at andre skal åbne grisestalle, åbne alle mulige forskellige ting, fordi hvis det går galt med pandemier, eller hvis der kommer tørke, eller et eller andet andet, som vi så i 2018, så betaler skatteborgerne. Det synes vi simpelthen ikke. Der er nødt til at være nogen, der banker i bordet og siger, så stopper festen. Ja, og jeg synes simpelthen det, jeg synes virkelig igen, det er et... et glimrende eksempel på, hvor sindssygt dygtig den lobbyorganisation er, når de kan få selv partier, som er uenige i, hvordan vi holder mink. Altså SF og Enhedslisten har i årvis kæmpet for at få lukket minkindustrien. Ja. Og når det så endelig sker, så sidder de alle sammen og nærmest, nej, det er så synd for minkavlerne, og hvor er det forfærdeligt. Og, altså tænk, det er at, også at man kan påvirke, jamen, tænk, at man kan påvirke nogen, Som er imod det, til alligevel at faktisk sidde og undskylde mig og græde snot bagefter, og synes, det er så synd for dem. Jeg forstår det ikke, og jeg er dybt imponeret over Landbrug og Fødevare, så det skal de virkelig have. Hvis jeg må lægge en lille bitte dyne ud her, man tænker, åh, Tina, det var da godt nok groft sagt. Jeg personligt, og vi ser jo minkavl, som hvis det var katteavl. Faktisk er katteavl i sådan nogle bure der, det er mere egnet, fordi katte de er mere domesticerede, de er ikke så territoriale, så det vil faktisk være mindre dyremishandling at sætte katte i sådan nogle små bure, sådan rent fysiologisk. Så, og vi er imod det. Mm. Okay, lige se, et ramaskriller ville være, hvis vi puttede katte, 2-3 katte ind i et bur på den her størrelse. Ja, nå. Ja. Lige en lille, nu snakker vi så meget om lobbyisme, altså lige sådan en lille servicemeddelelse til folket fra Veganerpartiet. Alina, hun spørger, hvad er en lobbyist? Ja, men alle NGO'er og brancheforeninger har en form for lobbyist-enhed i organisationen. Og en lobbyist er simpelthen dem, som tager sagen fra organisationen og går ind på Christiansborg og prøver at påvirke politikerne derinde til at tage nogle beslutningsforslag eller lovforslag op, så deres interesser bliver realiseret ude i samfundet. Mm. Et seneste eksempel kunne være arbejdet med dyrevelfærdsloven, hvor Anima og DOSO og Center for Dyrs Forsvar og Dyrenes Beskyttelse og andre organisationer slog sig sammen og lavede et stort stykke arbejde for netop at påvirke ministeriet til at tage det her med op og få ændret dyreværnsloven. Ja. Og så et seneste eksempel er også katteloven, der bliver arbejdet hårdt på. Så det er simpelthen det her med, at organisationer tager organisationernes sag og ind for at påvirke politikerne, så det kan blive en realitet ud i samfundet. Det er præcis. Ja. Så rigtig meget af det partistøtte, der bliver skrevet eller der bliver sendt til folketingspolitikere og til partier, det kommer fra lobbyorganisationer, som for eksempel Landbrug og Fødevare, der er interesseret i at fremme landbrugets interesser. Copenhagen Fur. Ja, det er en måde at lave lobbyisme på. En anden måde, det er selvfølgelig også, at man laver alle mulige forskningsstudier og forelægger politikerne al mulig videnskab eller en side af sagen, så man repræsenterer en branche. Ja. Og så prøver man at lave lobbyarbejde for at få lovgivning, der sådan er mere gunstigt for den branche, som man er i. Yes. Så det er lobbyisme, og det har vi en udfordring med her i Danmark. Mm. Og specielt, når der er subsidier involveret i en branche, så er det rigtig, rigtig rentabelt at have lobbyisme, fordi så kan lobbyisme ligesom blive betalt, hvis man kan få nogle flere subsidier. Ja. For eksempel så kunne man tage... Som er et statstilskud, ja. Mm. Så man kan tage en stor del af landbrugsstøtten, og så kan man omlægge den til miljøbeskyttelse, det må man gerne. Og det kan man gøre for cirka lidt over 1 milliard kroner her i Danmark. Det vælger man ikke at gøre. Og så kan man sige, så kan det jo godt betale sig at bruge 500 millioner i lobby. Det gør man, men 500 millioner i lobbyisme for at sørge for, at det forbliver sammen, fordi man får de her subsidier tilbage. Mm. Og Landbrug og Fødevare, som er den største landbrugslobby, de har cirka 1 milliard i omsætning og cirka 1000 medarbejdere her i Danmark, som kæmper for, at landbruget skal have mere gunstige vilkår. Ja. Og vi sidder 3 her på et kontor. Okay. Yeah. Og vi har heldigvis celler ude i hele landet. Og følg med inde på VP Valg. Der var også en, der skrev tidligere, hvor kan man finde alle de piktogrammer der inde på VP Valg. Og dem må man gerne tage billederne fra Veganerpartiet, tage dem og dele dem alle steder. Og det nyeste er det nye. Hvis man går ind i GIFs, og så skriver Veganerpartiet PIC i et ord, så kommer de som GIFs, så man kan smide mine ekstrabladet og så videre og sådan noget der. Nå, fedt. Ja. Mega sjovt. Kan du lige vise det her? Det er sjovt. Ja. Så skal vi ind og kommentere nogle steder på... Ja. Altså, er det på Facebook og sådan noget, Henrik? Ja, det er med Giphy, så det er alle steder. Ja. Ej, det er perfekt. Gør lige sådan her. Så man kan se her, så kommer der en masse af de her billeder. Man kan også bare skrive Veganerpartiet. Vi har faktisk rigtig mange forskellige GIFs. Alle mulige forskellige, som man kan lægge op forskellige steder. Der er også nogle... Ej, hvad var det? We can do it. Ja. Så Veganerpartiet, vi skal med på det hele. Mennesker. Vi er på Instagram, Twitter, TikTok hele vejen rundt. Og nu altså også på Giphy. Så tjek det ud.
Og så må I have en rigtig god weekend. Rigtig god weekend. Og ja, vi ses i næste uge. Ja, og hold humøret op, ikke? Hold humøret op, ja. Lav nogle memes, om ikke andet. Det gjorde sgu, at jeg fik humøret lidt op i den tid her. Vi snakkes ved. Vi ses. Hej.